Bare giv mig et smil. Goddag, Linse. Goddag, Goddag. Hvordan går det? Det går rigtig godt. Ja. Også mennesker på Bryggen. Ja. Det er altid lækker. Ja. Glad bang, når han springer rundt. Han får det bedste ud af livet, man kender alle mennesker. Ja. Og du har lavet en ny opfindelse, har jeg hørt. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvad går den ud på? Jamen, jeg blev simpelthen så træt af, at hver gang jeg skulle have et læbestift på min Botox-læber, at jeg ikke helt kunne ramme. Ja, okay. Så derfor så har jeg lavet sådan en smart fætter, en lille skabelon, så man rammer plet hver eneste gang. Jamen, jeg vil da meget gerne se den. Hvordan fungerer den? Jamen, nu skal I se her. Jeg bare giv mig et smil, når du møder mig på din vej. Hey yo, hey yo, hey, mod vibration. Jeg ønsker dig alt held og lykke med det fremover. Jo. Og så vil jeg gerne takke for dit besøg, Linse. Jamen, det var så lidt. Ja. Og vi stiller lige videre. Første gang jeg mødte Carsten, der var han sådan en rigtig vildbasse. Vi prøvede sådan lidt at få ham ned på jorden igen. Og jeg vil sige, da han var ude på vejene, der var han simpelthen uansvarlig på den cykel der. Er det ikke rigtigt? Ja, det er faktisk fyld for satan herovre. Så det har jeg ligesom prøvet at lave om på, og jeg har lavet en opfindelse, hvor at man ligesom cykler samtidig med at man går. Er det rigtigt, Carsten? Ja, Bente. Og det, jeg vil sige, han skulle lige ved at give mig et bumsislag. Jeg kan simpelthen ikke have det, men nu prøver vi simpelthen at gøre det mere forsvarligt. Det gør Carsten. Ja. Jeg kan prøve at vise ham. Den ser sådan her ud. Og det handler bare om, at man går, mens man cykler. Det er skide smart, og det er sådan, vi jyder vi godt kan lide. Vi har fået besøg af en ny gæst i studiet i dag. I love it! Du er bare fabulous, fantastic. Alle barrikader på min vej, jeg nedbryder. Smiler til min verden, let og syndet, så jeg nyder. Livet på godt og ondt, som dagen er lang. Det er altid godt humør at være sammen med dig, Ole. Ja, tak, ja, tak. Vi har jo et lille emne i den her uge, der hedder opfindelser, hvor vi ligesom går ud og... I love it! Hvor vi går ud og kigger lidt på nogle forskellige, sådan lidt sjove opfindelser, vil jeg hellere sige. Ja. Og vi har faktisk været ude og spørge nogle folk på gaden omkring 4 forskellige opfindelser. Det er jo så fantastisk. Ja, og jeg synes, du lige skal prøve at se dem her. De kommer her. Hvorfor dit og hvorfor dat? Vi har fanget Palle Pallesen til en kommentar om de nyeste iværksætterprojekter. Hvad synes du om det her? Jeg har ikke lyst til at række noget. Nej, men man har heller ikke lyst til hende. Det var ikke så meget hende, vi skulle snakke om. Det var mere det, hun er på. Ja, det er på grund af den, at ja, ikke? Det ligner en, der er en beskyttet barn. Vi tager dig med helt uden at spørge så snilt som du aldrig har smidt før. Du ved, hvorfor det kan have fodboldet. Bare fresh, yes, du ved.